Okay. Der var lige 2 ekstra, tror jeg, efter... Jeg kom ind for tidligt. Ja, for tidligt. Ja, okay. Lige på området der. Ja. I spiller jo... Hvad jeg sige? Thomas, det du vil give mening, at Thomas kommer ind og synger lige igen under soloen, når jeg går hen i det der... Ja. Prøv at lille smule tom, sådan der nu. Men er det løbet til sidst her, at det var så tydeligt? Altså på det sidste omkring? Måske nogle keys eller et eller andet. Der får lige omkvædet efter solo, mener jeg. Okay. Altså kun der, ikke? Eller ikke de andre steder? Nej, men der er... Nej. Okay. Cello. Men jeg er heller ikke lige... Jeg kan godt lægge noget mere på det her. Altså bare måske lidt keys ind. Ja, prøv at sige keys her.
Ja, helt klart, ja. Slutningen af solen. Ja. Det kan godt lige prøve. Under det der A og A og H. Ja. Ja. A, V og A, B, hvad, C og D. Det var det. Ja, det er især A og B. Ja. De der to. Er vi enige om at tage den op, så chorus til sidst? Hvad tænker du? Vi har åbent, så har vi spillet det sidste gang. Det kunne godt være fordi den der AI-version, hvor de faktisk går ned i... Går det i rytme også, eller i taktpuls, eller hvad? Ja, det er mærkeligt der. Hvad for noget mærkeligt? Ja. Viser, at den går ned i... Ja. Også ned i tone. Den går ned i... Ja, den går ned på... Hvad er det så? H... Det er slet ikke noget, der på. Nej, nej, nej. Det var altså, når den går op, så går den faktisk ned. Det lyder næsten som om, du sang noget i den stil. Altså, det går ned i tone. Hvad går den så ned? Nej, det modsatte. Remember the last part of the chorus? Ja. Nej, en kvint. Ja, det er meget det. Jeg synes, du går op meget det. Den spiller bare... Ja, det det var bare... Men det gør hun da ikke, du spiller jo gerne omkring. Det var det efter solo, så kører den de to takter. I en. Ja, og så kører den. Nej, det er hvor det lader der. Ja, det vil sige, de går ned i sådan noget med... Ja, enig. Yeah, something like that. And you also need to fill out Det er nemlig. the space. Men 28, det er ikke 83. Because the notes with... Nå! 28.000. Yeah, filling out the space, Jeg synes, det er meget powerful, rigtig so I think fedt. you need to be down. Altså en gammel... Ja, Broke it up.
Prøv lige at spille omkvædet i Robinson. Prøv at spille omkvædet. En, to, tre, fire. With the guitars at every second time, like that. I can try. Yeah. I, altså... Ligesom i halvmeterne, ikke? Okay. I tonerne. Det er det, du mener, ikke? Ja, sådan. Nå, okay. Den stille, lad os få den første stille først. Double up. Yeah. The first time you da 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 da. And du gør det, du mener, ikke? Good luck. Crazy. Prøv lige at spille på det. Ja. You can do it, you can do it. Yeah, but it should not sound too much like Iron Man. Det er er det sådan, der? Yeah. Lige med Brian, this is good, man. Du lidt, du. Kan du se, hvad jeg mener? Ja. Så hver gang, da, og så hver gang, da. Bare lige sådan, så vi får noget følelse i det. Ja, det er samspil.
Så starter før også nærmest.